hvad skal jeg gøre for at arve evigt liv? Hvad læser du i loven? Hvad står der der? Der står, du skal elske Herren, din Gud, af hele dit hjerte og af hele din sjæl, og af hele din styrke og af hele dit sind, og den næste som dig selv. Så skal du leve. Hvem er så min næste? En mand var på vej til Jerusalem fra Jericho og faldt i hænderne på røvere. De trak tøjet af ham og slog ham. Så gik de og lod ham ligge halvdød. Tilfældigvis kom en præst den samme vej. Han så manden, men gik forbi. Det samme gjorde en levit, der kom til stedet. Også han så ham og gik forbi. Men en samaritan, som var på rejse, kom hen til ham, og han fik med ham, da han så ham. Han gik hen og hældte olie og vin i hans sår og forbandt ham. Løftede ham op på sit ridedyr og bragte ham til et herberg og sørgede for ham. Næste dag tog han 2 denarer frem og gav værten dem. Sørg for ham, og hvad mere du lægger ud, vil jeg betale dig, når jeg kommer tilbage. Hvem af disse 3 synes du var hans næste, der faldt i hænderne på røverne? Han, som viste ham barmhjertighed. Gå du hen og gør lige så.